Det skulle sgu i Parken igen, hva'? Nej, ja, det er mod Brøndby. Det bliver sidste gang, hvor vi siger vores sæsonkort op, for det er... Vi ser det derhjemme. Det er hvad det er. Det er et dejligt vejr i dag. Hey, fordi hvis der er nogen, der spørger, hvem jeg er, ham der YouTuber, det er jeg ikke, det er ham der YouTuber. Bare der YouTuber. Ham der er der bare... Han er bare med. Ej, Mika blev mødt af en, så var det ikke bare for YouTube. Det var anden gang, det sker også. Anden gang. Ja, ja. Så den anden, når man ligner Branko, så kender alle en. Mika, hvad tror du, vi bliver i dag? Jeg håber 6-0, skal vi nå Branko, så det er ikke noget at snakke om. Det er helt ærligt. Det er realistisk. Jeg er realistisk 6-0. Det er simpelthen. Jeg gider ikke sige, at det er udgørende. Det gider jeg simpelthen ikke. Du skal være bias. 6-0. Jeg vil sige, at jeg bliver mod i kamp. Men hvis jeg er realistisk, så vil jeg sige mod. Det er nok det stadigste rundbehold, vi møder. Det er klart. Vi må se. Kampdag, klokken, den er kold i bold. Jeg tager øse i trøjen på. Selvom tysen tigger om et søndagstøj, så siger jeg nej, nu må jeg gå. Jeg ved ikke, hvordan Brøndby har fået Ringstad fået så meget pivet med en brugt her. Åh, sindssygt snart. Jeg er ikke engang, at vi kører det så langt. Og vi stiller op til vejrudsigten, Michael. Velkommen til TV2 Værvesigt. Jeg vil faktisk sige, at der er meget tjoder inden. Men skal det være at køre i bil inden? Det er meget farligt. Der er lav sigtbarhed. Jeg kan ikke engang se spillerne på banen. Og igen, det er kun Brøndby fans, der skal byve. Hvis vi går, har ikke noget at byve, vi har bare... Det er ikke en lille recept. Ja. Jeg kan ikke se noget. Jeg kan se lyset. Kun lyset. Ja. Jeg må se, hvor kameraet ligner bare, det er med bedre omvæsler. Det er eneste, der kommer ud fra... Det er så sygt. Første halvleg, Michael. 1-0. Det blev rigtig godt. Det er godt pres, vi har, og godt defensivt. Og Jela, vi er gode venner igen. Ej, Jela, jeg er ikke noget uvenner med dig. Jeg kom med en venner, du synes, godt på. Ja, det går godt. God stemme er en lægge. Der var 17 minutter stille, hvis du kunne have de her mange fans. Der er to store chancer for Brøndby, men så er jeg gået ind i god kamp. Hvem er til, hvis det er der? Fortsæt. Er det der? Og vi lige skruet til 2-1 i 92. minutter. Så vi kan nå ud og lave et nulling, tror jeg. Kom godt ind og pas på dig selv ud. Vi tager 2-1. Og så kan vi også lige med sidste gang. Ja, vi kan lige med os lige der, så vi er tilbage på os.
Så der er noget måde at slutte den her sæsonkort af, så vi skal se op i det. Så er det eneste fodbold. Vi kører bare med billetter. Nu skal vi se her, at vi kan komme sikkert hjem. Så der jeg skal til Vestegn. Nå, men hvis I så med, fleste nu, så vil jeg også sige tusind tak for denne gang. Så ses vi bare næste gang. Okay.